Nej, står du nu der? Hvad er det? Vil du gerne have noget med Ultimate? Mener du Ultimate Fighting Championship? Nej, Jimmy. Det er forkert. Jeg mener Ultimate Frisbee. Ultimate, eller Ultimate Frisbee, er en pointbaseret holdsport. Det spilles enten 5 mod 5, hvis man er indendørs, som her, eller 7 mod 7, hvis man er udendørs. Formålet er at få din disk, eller frisbee, som man kalder det, ind i modstanderens endezone. Man kunne vel sige, at det er den ultimative sportsgren. Det er lige meget, om du er dårlig til at kaste, eller om du er god til at kaste, eller om du er dårlig til at gribe, eller er god til at gribe. Så hvis du tror, at Ultimate Frisbee er noget for dig, så mød op her i Fredericia Gymnasiets idrætshaller om tirsdagen og torsdagen fra klokken 3 til klokken 5. FG Ultimate er åben for alle. Vi glæder os til at se dig hos FG Ultimate.